Vi har kapitel 4.1.6, som handler om politisk deltagelse. Politisk deltagelse er defineret som deltagelse i aktiviteter, der har til formål eller resultat at øve indflydelse på de politiske myndigheders beslutninger, enten direkte ved at påvirke beslutningsprocessen eller indirekte ved at påvirke valget af politiske repræsentanter. Og så er der en række former for politisk deltagelse, og de traditionelle politiske deltagelsesformer er valgdeltagelse. Det er, hvis man går op og stemmer, når der er valg. Medlemskab af politisk parti. Det er, hvis jeg for eksempel melder mig ind i Venstre Ungdom. Og så er der støtte til politisk parti eller politisk organisation. Og det er, hvis man for eksempel er tilhænger af et bestemt parti, og så at jeg støtter med nogle penge, eller jeg vælger at sætte valgplakater op for dem. Andre former for politisk deltagelse. Lobbyisme. Lobbyisme, det er en person, der er ansat for en interesseorganisation. Lobbyisten, han får gruppens holdninger videre til politikerne. Og medlemskab af en interesseorganisation, det vil sige, at man er medlem af noget, man står indenfor. For eksempel så kan en interesseorganisation være en naturfredningsforening, og grunden til, at man er medlem, det er fordi det er nemmere at få sin holdning ud, når man er en større gruppe, end når man er en enkelt person. Så findes der også medlemskab af græsrodsbevægelse, og græsrodsbevægelser er politiske organisationer og netværk, der opererer uden for det etablerede politiske system. Og så kan man også udtrykke sin holdning i medierne. Og når man udtrykker sine holdninger i medierne i form af artikler, læserbreve og demonstrationer, så når man gør det, så kaldes det at være en deltagelsesstue. Hvis man boykotter, bliver man måske væk fra et politisk arrangement og viser derved deres holdning. Strejke er derimod noget, man kan gøre på sit arbejde, hvor en større gruppe bliver væk for at få højere løn eller bedre vilkår. En anden form for politisk deltagelse er terrorisme, hvor man udtrykker sig med vold, terror eller bombetrusler. Vi har også lige en række spørgsmål, som vi forhåbentlig håber på, I kan svare på efter at stille screencast. Hvad er en lobbyist? En lobbyist er en person, der er ansat for en interesseorganisation. Han er den, der fører gruppens holdninger ud til politikerne. Hvad er en interesseorganisation? En interesseorganisation er en gruppe, der går ind for forskellige interesser. Hvad er deltagelsesstuer? Det er dem, der er politisk aktive i form af læserbreve, artikler og demonstrationer. Nævn 3 former for politisk deltagelse. Der er både valgdeltagelse, medlemskab af politisk parti, støtte til politisk parti eller politisk organisation, lobbyisme, medlemskab af interesseorganisation, medlemskab af græsrodsbevægelse. Man kan udtrykke sine holdninger i medierne, eller via demonstrationer, via boykot, strejke eller terrorisme.